Velkommen til Christiania TV. Vi er sværter, Solomon Sabine og Austin Mausdalen. Vi er til at fortælle jer om, hvad der foregår her på Christiania, og jeg vil ordet gå videre til Aiden. Ja, vi lægger ud med operan, fordi fredag den 5. maj kl. 22-03, der er der Lykkesmed og Koba. Lykkesmed, lad mig beskrive den lidt. Københavnerbandet Lykkesmed har en klar vision. De tre drenge brænder for det hyggelige og nostalgiske ved det danske pop-rock. Bandet vil føre dansksproget musik fakkel videre. Den store kærlighed til det danske sprog søndag formiddag og de små øjeblikke anrammet i lette enkle sange, hvor melodien er det bærende. Med sange om for eksempel at forelske sig i Netto, okay, ja, angstanfald i Kødbyen, okay. Og det at vokse op, vil bandet skabe en stemning og fortælle en ærlig historie om. Så ja, check dem ud. Det er nogle fede sange. Så har vi også lørdag den 6. maj kl. 22.00. Der er der karaoke. Og det er sådan her. We are having another magical karaoke night at the Opera. Bring your friends and your best singing voice and be the pop star you always dreamed of being. Cold drinks, snacks, and the greatest singers of Copenhagen. Så kom ind og tjek det ud til noget karaoke. Ja. Og hvis I går glip af det, så har vi også noget søndag den 7. maj kl. 19.00 til midnat, og det er Open Sunday Jam. Open Stage Sunday Jam. Bring your instrument or your beautiful voice and join the Open Jam session every Sunday. Cold drinks, snacks and good music. Kom og tjek det ud, hvis I gerne vil jamme. Så er vi et andet sted her på Christiania, som hedder Musikloppen. Ja. Der foregår også noget. Sådan en dag som torsdag den 4. maj kl. 20.30 til 01, der er vi Atoji, dansk-japansk og Tex fra Sverige plus Flush, First Flush DJ set. Og det er sådan her. Dyk ned i Atojis nørklede indie-pop og R&B-produktioner, når den dansk-japanske sanger og sangskriver lægger vejen forbi loppen med sin charmerende sange og nuancerede vokaludfoldelser. Torsdag den 4. maj med Tex som special guest og DJ-set fra First Flush. Kom ind og tjek det ud. Her er en video om Atoji. Ja, og to shit. Ikke lige hvad jeg regner med, men nice nej. Kom ind og tjek det ud. Ja. Så har vi lørdag den 6. maj, og vi står ikke på loppen. Det er kl. 21.00. Guiding Star Orchestra. Album release plus Rockers Arc Sound System. Album release plus Rockers Arc Sound System, som sagt. Flyd med på Guiding Star Orchestras drømme af musikalsk mindfulness. Når det 11-mand høje roots reggae ensemble til foråret udgiver deres NLP Communion og tager forbi loppen lørdag den 6. maj i forbindelse med en større tour rundt i Danmark. Det lyder fandme fedt. I kan lige tjekke ud, hvad der går ud på. Vi har lige nummer. We'll be right back.
nice. It's the White Jamaica. Yeah. Guiding Star Orchestra. Dope. Okay. Nice. Kom og tjek det ud. Så har vi søndag den 7. maj kl. 19.00 til 12 midnat. Stadig på Musikklubben. Der er der Teksti TV 666 fra Finland. Teksti TV 666 er tilbage, og vi er uendelig stolte over at kunne invitere til catchy hooks og musikalsk psykedeliske ad libitum. Når de finske alt rock orkester endelig besøger Danmark og rammer loppen til en vaskeægte ønskekoncert søndag den 7. maj. Her får en lille video med Teksti TV 666. Det bliver interessant. 666. Heavy metal, punk rock, kom ind og tjek det ud. Ja, det er sgu vildt, det. Yeah. Torsdag den 4. maj kl. 19.00, der er der Christiania Comedy Club på Børneteateret, også kendt som Jazzklubben. Christiania Comedy Club er tilbage med et kæmpe line-up. Glæd dig til at opleve et lækkert, varieret line-up med både kendte og nye ansigter. Der er som altid 100% grinegaranti, når I kommer forbi, så deltag i live-kulturen ved at dele, tagge og invitere dine venner ud af stuen og ind i varmen. Vigtigt, dørene åbner kl. 19, og showet starter kl. 20. De glæder sig til at se os, eller som de siger, ses i seng os. Så hvad snakker jeg om? Christiania Comedy Club. Hvornår? Torsdag den 4. maj. Hvor? Christianias Jazzklub og Børneteater. Så kommer tjekket ud, hvis I vil have en god griner. Og gør lattermusklerne klar. Ja. Yeah. Så er vi lørdag den 6. maj kl. 21.00. Der er der Bobo Bama Orkester. Psychedelic Cocktail, Boogie, Warm Up, Mamba and Rødderne. Og Rødderne. Ja. Get ready for a hot shower. In Afrobeat, Reggae and Antolian Funk. While rolling your hips like Patrick Swayze on 420, we present to you the Bobo Bama Orchestra, a hash-infused music collective directly out of Gothenburg, Sweden. The musical expression varies, but the groove and explosive energy is constant. It's a good damn psychedelic cocktail boogie. So come in a boogie woogie. Yeah. Kom og tjek det ud. Så har vi også lige lidt til de unge her ude på Christiania. Fordi jeg har noget her fra Christiania Adventure Club. Unge aktiviteter for de 10-16-årige. Der taler mountainbike i Harskoven lørdag den 6. maj. Men mødes i Rosinen kl. 10 og kører sammen i klubbens bil til Harskoven, hvor man leger cykler til børnene. Og sammen cirka hjem igen kl. 14. Kom og tjek det ud. Så er det lidt her fra Kulturcaféen. Ja. Hver torsdag kl. 16.00. Kom og hyg med din lektion sammen med nærværende og søde voksne. Så kom og lave lektion, hedder det. Ja, hvis jeg bruger for noget hjælp, det ved I, hvor I kan finde den hver torsdag. Du er jo hovedet. Så ja, damer her, det er, hvad vi har for den her omgang. Og ja, som vi plejer at sige, det er altid en fornøjelse. Hvad? Ligesom døds. Hola, idiota. Hola. Que pas? The sick of home, of course, I'm doing the calendar, man. Why are you doing this, man? Puto. Okay, adios. Så er det dagens kort.
som I nok kunne fornemme derude. Ramirez, ja. González, López, you know. Men dagens quote, ens handling, ens profit, det samme overskrift nok, det er, ikke? Svarende til, du høster, hvad du sår. Alle står i sidste ende over for konsekvenserne af deres handlinger, hvis I forstår sådan en. Ja. That's straight up facts up in this bitch. Ja. Så jeg vil faktisk tak for den gang. Ja. Og det er svært at sove mod Sabine og... Hoster dem hos dagen. Ja. Og husk at gå ind på vores YouTube-kanal, som er... Lige præcis, Christiania TV Online. Ja. Subscribe, like, tryk på notifikationsknappen. Ja. Og så ved I, hvor vi ses igen. That's what I did. Tak for den her, folken. Hey. Bless up. Hey. What?